Magnus fra Sorø har søgt et job som kok på en fin restaurant i København. Og nu er han glad og spændt, for han er blevet bedt om at komme til jobsamtale. Magnus har planlagt at tage bilen til København, men da han sætter sig ind i sit bil for at tage afsted, vil den ikke starte. Derfor cykler han hurtigt hen til stationen for at tage toget. Da han kommer derhen, er der ikke ret lang tid til, at toget til København kører, så Magnus skynder sig hen til automaten for at købe en billet. Men da han skal betale, opdager han et nyt problem. Han har hverken husket at få sin pung eller sin telefon med. Magnus ved ikke, hvad han skal gøre, for han vil ikke tage toget uden billet. Bag ved Magnus står der en ung kvinde, som kan se, at han ikke kan betale. Og selvom de ikke kender hinanden, tilbød hun at købe en billet til ham. Magnus takker den fremmede kvinde mange gange. Han får hendes telefonnummer, så han kan betale en pengene tilbage senere, og han når toget i sidste øjeblik. Da han sidder i toget, er han lettet, men også lidt nervøs, for han tænker på, hvordan samtalen vil gå. Den går heldigvis godt, så da Magnus tager hjem afsted, er han ret tilfreds. Derhjemme betaler han straks den hjælpsomme kvinde med MobilePay, men han sender hende ikke kun pengene, men også en sms, hvor han spørger, om hun vil med ud og drikke en kop kaffe i weekenden. Det vil hun gerne. Og om lørdagen mødes de på en café i Sorø, og denne gang har Magnus ikke glemt sin pung, så det er selvfølgelig ham, der betaler for kaffen.